Hvor arbejder du? Jeg arbejder på en skole. Hvor ligger din arbejdsplads? Den ligger i Odense. Hvor mange dage om ugen arbejder du? Jeg arbejder 3 dage om ugen. Hvad tid møder du? Jeg møder klokken 10. Hvad tid har du fri? Jeg har fri klokken 16. Hvor længe har du arbejdet der? Det har jeg gjort i 10 år. Jeg har arbejdet på skolen i 10 år. Har du en god chef? Ja, det har jeg. Har du mange kolleger? Ja, jeg har mange kolleger. Hvor mange pauser har du? Jeg har 3 pauser. Hvordan kommer du på arbejde? Jeg cykler. Hvis det regner, tager jeg bussen.